Nu ser jeg bare til, når du er klar. Er det klar? Tidsdag er klar. Start. Kom så! Down. Lift. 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 Kom nu. Kom nu! Down. Lift. Fortsæt, kom så. Kom så! Down. Lift. Kom nu! Down. Lift. Kom nu, fortsæt. Kom nu, masser af luft. Down. Lift. Kom så. Kom så, brug benene. Få masser af luft og masser af tid. Down. Lift. Down. Lift. Kom så. Down. Lift. Down. Skide godt.